Jeg har været vinduespusser. Jeg startede for 4 år siden med at pusse de første vinduer hos familie og venner. Og så startede jeg virksomheden op for 3,5 år siden, et halvt år efter. Og kørte det et år ved siden af, og så kørte jeg fuld tid derefter. Første gang jeg så uddannelsen var, at jeg blev tagget i et opslag, hvor jeg tænkte, okay, ja ja, det er nok for godt til at være sandt. Så jeg den faktisk et par gange på en vinduespussergruppe på Facebook og tænkte, okay. Jeg tror de ved nogle ting, jeg ikke gør, så jeg prøvede at ringe til drengene der, og så fik vi en lille snak, og så blev jeg enige om, at det prøver jeg sgu. Jeg forventede, at uddannelsen kunne give mig noget struktur. Jeg havde en masse spørgsmål i hovedet, som jeg manglede svar på. Jeg kunne se på nettet, at der er nogen, der tjener mange penge, og nogen, der tjener det samme, som jeg gjorde. Og jeg havde svært ved at se mig ud af nogle økonomiske problemer i form af, at jeg skulle rende stærkt, hvis jeg skulle og have mange kunder, hvis jeg skulle nå at tjene til dagen og vejen, som jeg havde problemer med indtil da. Det havde jeg behov for at få styr på. Så havde jeg brug for at få styr på nogle priser og hvad der gør, at man når længere frem, end jeg lige var der. Jeg havde et problem, der hed, at jeg brugte mere eller mindre 37 timer om ugen. Jeg gik ud fra, at hvis jeg skulle vækste, skulle jeg op og have 50-60 timer om ugen, og med kone og børn derhjemme, så hang det ikke helt sammen. Så vi lagde en strategi, der hed, at jeg skulle bruge halvdelen af tiden på kunderne, eller kortere tid på kunderne, og derved så få frigivet noget tid, så jeg kunne komme ud og vækste virksomheden, men inden for den samme tidsramme, som hed 37 timer om ugen cirka. Og nu er det 3 måneder siden, jeg startede, og jeg har PT-skåret mellem 60-70% af tiden generelt. Så jeg har fået meget kortere dage, og derved masser af plads inden for den tidsramme, som er givet. Så det har været fint. Nu har jeg plads til både overskud og til at komme ud og opsøge nogle andre kunder. Da jeg startede på skolen, tjente jeg i gennemsnit 500 kr. I timen. Og jeg havde svært ved at se, hvordan jeg kunne hæve min timeløn og være hurtigere hos kunderne for den sags skyld. Det synes jeg, vi har lært på skolen. Både teknikker til, hvordan man kan være 2, 3 og 4 gange hurtigere. Hvor man kan skære sekunder, og hvor meget de sekunder per rode egentlig betyder. Så sådan noget med, hvilken vej man går rundt om bilen, og helt præcis, hvor står dit værktøj, så du hurtigt kan få fat i det. Og teknikker til, at du nærmest inden man kommer hen til roden, er i gang med at puste den. Og sådan noget med, at hvis man bruger 2 hænder, går det dobbelt så hurtigt. Det lyder ret simpelt, men det var ikke noget, jeg gjorde før. Det giver sindssygt god mening nu her, når man har fået forklaret det og vist det rigtig grundigt. Der er i hvert fald et eller andet, der er blevet ændret. Det har været helt perfekt for mig, fordi det har jo gjort, at for det første, jeg har fået noget plads i hverdagen og plads i hovedet til at kunne overskue og skulle hive flere kunder ind og få hjælp med planlægning og hvor vigtigt det er, at kunderne ligger op og ned af hinanden, frem for at der er 5-10 minutter mellem hver. Inden jeg startede på skolen, der havde jeg oftest kontortid mellem 7 og 8 om morgenen og lige kunne svare på mails, hvis der var nogen, der havde skrevet, at de skulle have busset indvendigt og alt sådan noget. Og så kørte jeg ud fra kl. 8, og så var jeg ofte hjemme mellem 3:30 og 4, hvor jeg skal hente børn. Så det er svært at sætte sig på kontoret, når man kommer hjem. Derfor var morgenstunden nøglemærket til kontorarbejde. Derfor havde jeg svært ved at se mig ud over, hvordan jeg skulle have plads til flere kunder. Nu er jeg måske færdig ved nogle dage den 11. Det gør jo, at man kan for det første komme hjem og få 100% styr på alle de administrative ting. Eventuelt ud og opsøge flere kunder og lige få støvset ud huset, inden lillemor kommer hjem, og man skal hente børn. Det har givet mig enormt meget frihed og plads. Både at der er renere gulv derhjemme, og også at man ikke er så presset. Både man står op af til, man kommer hjem. Det er da helt sikkert planen, at de timerne skal fyldes ud med nye kunder. Så det er også bare lidt sjovere at køre til en højere timeløn. Det skal jeg være ærlig at sige. Jeg synes helt sikkert, at andre kan finde ud af det. Nu havde jeg jo erfaring. Overvejede også kraftigt, om det var noget, der var værd at bruge penge på, i og med, at jeg havde busset i 3-4 år. Men det har givet mig meget mere, end jeg overhovedet kunne forestille mig. Og vi er kommet ind på mange flere aspekter, også i forhold til forretningsdelen, end jeg overhovedet havde kunne forestille mig. Jeg havde egentlig bare troet, at jeg manglede at blive bedre til at pusse vinduer, eventuelt hurtigere til at pusse vinduer. Der er rigtig, rigtig mange aspekter, både med salg og planlægning og markedsføring og lige fra brug af værktøj til kundeplanlægning og hvad for en bil man eventuelt skal køre i, hvad for en der passer bedst til mig. Og jeg tror, nogen får selvfølgelig mere ud af det end andre, men selvom man har været selvstændig i 10 år, så tror jeg sagtens, man vil kunne få noget ud af det. Det kan jeg se, når man læser nogle kommentarer i de opslag på Facebook. Der er mange, der har nogle helt vanvittige mentaliteter og kører med noget meget forkert værktøj, i mine øjne i hvert fald. Det vil jeg helt sikkert anbefale. Både nye som gamle. Grunden til, at folk
folk hater på Facebook, er deres mentalitet. Hvilket jeg godt kan forstå, fordi det kan være svært, når man har kørt og lavet noget i 10 år, at forestille sig, at der er nogen, der kan gøre det bedre. Det er heller ikke sikkert, men jeg tror, at sandsynligheden er ret stor. Jeg tror, at folk er bange for at prøve nogle nye ting. Det var jeg også selv, og jeg tænkte også, at det er selvfølgelig nogle penge, jeg skal have med for kurset, men i forhold til, hvor hurtigt de er tjent hjem, så er det nærmest ligegyldigt. Folk er svært ved at forstå, når man har pudset vinduer i 10 år, at de kan lære noget nyt. Men det er jeg ret overbevist om, at det kan de. Jeg kunne i hvert fald lære enormt meget, selvom jeg har kørt 3-4 år for mig selv. Jeg startede med at lære at pudse vinduer på YouTube. Jeg så vel 30 timers YouTube-videoer, hvis det kan gøre det. Nå, det så fandme nemt ud. Så gik jeg ud og købte en skraver og en indvasker, og så bare ud af gang hos farmor og farfar. Det tog lige lidt tid at lære teknikker og sådan noget. De teknikker, jeg lærte, jeg havde ikke rigtig nogen sparringspartner. Og der var ikke nogen, der stod og kiggede mig over skulderen og sagde, prøv lige at vende håndtaget lidt anderledes. Prøv lige at starte lidt længere henne. Det måtte jeg selv sjuse mig frem til. Og det var også derfor, jeg mener, at man kan lære det til husbehov på YouTube, men i forhold til at skal drive en professionel forretning som en professionel god forretning, så er der lang vej. Jeg tror, at grunden til, at folk får succes med Vinduespusserskolen er, at de lærer lynhurtigt. De får 100% de rigtige redskaber, de får 100% de rigtige teknikker. De får at vide, hvordan og hvorledes man rent faktisk pusser et vindue professionelt og ordentligt. Det halter hos en ganske almindelig borger, der bare tænker, nu vil jeg prøve noget andet end det, jeg lavede til hverdag, så nu prøver at være vinduespusser. Når man starter som vinduespusser, når man ud af, at der er forskel på sommer og vinter, og vintersæsoner er der lidt mere stille og roligt i forhold til nye kunder. Der skal man presse lidt mere på for at få det samme antal ind, som man får om sommeren. Jeg har cirka 300 abonnementer nu. Jeg forventer helt sikkert, når vi kommer i gang med foråret og i løbet af sommeren, og inden vi rammer efteråret, så forventer jeg helt sikkert at have 150 abonnementer mere. Fordi i og med, at jeg er blevet hurtigere til at pusse vinduer, har det givet noget tid. Jeg havde lidt problemer med at overskue udgifterne i virksomheden. Det hjalp drengene mig med. Jeg holdt et chatmøde, hvor vi gennemgik alle mine udgifter, hvor de kom med nogle ting, som jeg ikke havde tænkt på. Blandt andet, hvor stor bilen skal være, for at den er tilstrækkelig til det, man skal. Både så den ikke er større, og så den ikke er for lille. Den er helt optimal til lige nøjagtigt de opgaver, du har. Så udstyret hverken er for dyrt eller for billigt, for småt eller for stort. Hvor man kan spare penge i forhold til sådan de udgifter, jeg havde nu. Det har i hvert fald sparet mig for et gennemsnit 1.500 om måneden. Bare alene det møde, vi havde. Jeg har udover det sparet ret mange penge på værktøj, hvor vi har rabat igennem Vinduespusserskolen. Forsikringen har vi fået rabat på. De tilbyder også, hvis man er medlem af Vinduespusserskolen, hvor man også tilbyder på, eller rabat på bil og sådan noget, så der er rigtig mange penge at spare ved at tage uddannelsen. Hvis der sidder der nogen derude og overvejer, om det er en god idé, eller hvis der sidder nogen derude og er ret sikker på, at det er en dårlig idé, så synes jeg helt sikkert, at I skal overveje det en ekstra gang. Det har givet mig enormt, enormt meget. Væsentligt mere, end jeg overhovedet kunne forestille mig. Jeg i hvert fald har ikke et sekund fortrudt, at jeg har taget uddannelsen. Plus at jeg har fået et kanon godt sammenhold med de kollegaer, jeg har gået på kursus med, og drengene, der kører det, bare nogle super fede fyre. Hvis man overvejer det, så synes jeg da helt sikkert, at man skal prøve at kontakte dem og høre, om det er noget for dem.